Jeg tænker, vi skal se de her streams her fra Oslo, ikke? Som rumvæsenet har lavet. Tænker jeg i hvert fald på den her stream. Men først og fremmest, så skal jeg lige... ind på abonnere. Nej, det er YouTube Music igen. Hvad så, Ronnie? Hey, hvad så, Ronnie? I'm home again. I'm home again. Vi ses. Hvor langt du går, før Mia hopper ind? Jeg er ikke engang nøj. Vi ses. Det er simpelthen en video. Ja, jeg tænker jeg nok. Og vi er live. Kort tid. Jeg kan se, hvor man er live. Ja. Jeg nyder bare mit hjemby. Ja, ja. Er det ikke hjemby? Ja, i Farmer. Den er derovre. Ja. Jeg må ud af den her. Hvad nu? Hans J, ikke G. J! G. Hvad så, folkens? Velkommen til. Vi står på topdækket. Vi står på topdækket af Pearl Seaway. Den er grim. Så! Like hey venner, så kom Mia. Mia, vi er inde på Oslo båden. Skal der Mia? Kameramand. Pjuske. Pjuske. Esmer kan gå over til Amager. Ham gider vi ikke at se på. Ja. Hva? Det ved jeg godt. Nordøen. Hvad så? Stopper ikke i Frederikshavn. Skal du gøre det? Nogle gange gør den, men det gør den ikke om fredagen. Det er mest i hverdagen. Det er fordi, at vi skal videre, fordi det er ferie der igen. Nej, det er bare for at folk, som folk op i Frederikshavn. Ja. Det dropper, den dropper det snart, tænker jeg. Når Grønlandborg overtager det, tager linjen her, så kan det godt være, at de siger gut auf Wiedersehen til Frederikshavn. Ostehunden er her. Ostehunden? A, B, C, D er her. Hej, jo, hej, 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 hej. Okay, hvor højt er det, tror vi lige nu? Husk at like streamen. Ja. Husk er her også. Asmus er her. Asmus? Ja. Asmok. Det ved jeg godt. Ja, jeg har billede på 37 liter. Og jeg tænkte lige til tog, du kører der nu. Det er snarltoget. Det er et svensk tog, der kører der nu. Snarltoget. Hej igen. Hej igen. Så, og det her, det er lige lidt højere, så ej, jeg streamer ikke hele turen, fordi når vi først rammer internets farvand, så bliver det alt for dyrt. Plus, alt for dyrt. Vi først rammer i morgen klokken 10, så nej, det kommer ikke til at ske. Det var så et dumt spørgsmål at vælge mig stille. Jeg tjekker bare lige ind, fordi vi er ved at... Fordi vi stadig er i dansk farvand. Og i Danmark. Så vi gør, man er. Hvor er det? Snakker du ikke om dig? Hvorfor snakker du så om? Nej. Jeg ved ikke, hvad rumvæsten mener. Det var godt. Skulle du have en svømmetur? Nej, fordi det er ikke 70 meter, så ikke bungee jump det her. Det husker du sgu da heller ikke. Det er ikke bungee jump, med mindre vi har en eller stik. Præcis, det er det, jeg siger. Ja. Jeg går lige ned og spørge, om de har en eller stik. Det er også 70 meter hårdbræk. Jeg går lige ned og spørge, om de har en eller stik. Jamen det er 70 meter. Derovre er din bungee jump over for Rafa. Ja, lad os se. Altså, jeg kan love dig, hvor herovre, det er min by. Det derovre, det er din by. Det derovre, det er min by. Fuck dig. Amager, ja, det er min by.
Ja, hvis du streamer okay, du så meget, som du kan, indtil lige før det bliver dyrt, eller hvad? Nej, jeg streamer bare lige kort, mens vi går på dækket. Hvad? Og du gik derhen. Jeg har en kammerat. Hvad så, Asmus? Jeg ser lige den stream der for vi stream. Jeg ser lige de streams der vi lavede, ja. Rumvæsen lavede. Hvad det hedder? Jeg ser lige de streams der Rumvæsen lavede på til Oslo. Så det er meget hyggeligt. Skal du over bungee jump derover? Ja, det er over med raffen. Min ven han gjorde det sidste år, når han var her. Vi laver altid ballade, Mia. Vi laver altid ballade. Altså min højde skal ikke slå ind. Altså jeg bruger heller faktisk ikke. Okay, Ost, du behøver sikkert at spamme, hej. Åh ja, det var fucking fedt. Mia, kom lige fikse ham. Ost, du han spammer bare hej. Sådan, tak. Sådan, Mia. 300 sekunder til timeout. Jeg har både den hårdeste og den billigste. Hvem er den hårdeste, og hvem er den billigste? Jeg er den hårde billigste også, mand. Fuldstændig bro. Ja, præcis. Jeg synes, det er bare en slot. Prøv med. Han knipper kun noget med 3 tentakler og 4 patter. Er det på samme tid, Anders? Er det på samme tid? Eller en pat. Altså, så er der jo rumvæsen. Han knipper kun noget med 3 tentakler og 4 patter. Ja. Det skal jo være alien nok, ikke? Ja. Jeg faktisk så håber ikke, at det knipper en alien, der er tom. Jeg var nysgerrig. Jeg valgte mig. Er det ikke nu? Det kan være et totalt. Det er fordi, jeg kom ind, og I snakkede om, hvad fanden sker der? Ja, det er det. Hvad? He got exposed! Er det ham? Nå. Så er vi to, Anders. Jeg har også højdeskræk. Jeg har, mand. Min højdeskræk, den fungerer sådan, at hvis jeg står på noget, der er connectet til jorden, så kan jeg slet ikke. Jeg har ikke noget måde at hoppe ud fra et fly med en faldskærm. Det har jeg gjort 94 gange. Men bungee jump og cliff diving og sådan noget der, jeg kan det slet ikke. Det er sygt. Mitsul! Hey, what up, Mitsul? Hvordan har du det? Hey, jeg er hjemme fra Oslo! Hey! Den der krydstogt derovre. Jeg har ikke noget røg, Mitsul. Men jeg har tequila. Det ser heller ikke så fed ud, som nogle af de andre der. Det der, Orient of the Sea. Norwegian har også en gruppe. En togtog. Så den skal nok til, den der skal nok til afgang. Hvad laver? Hvad laver? Vi står og kigger på en færge. Eller et krydstogtskib, en togtbåd, en Asmus. Ja. Vi sidder lige og ser, jeg sidder lige og ser de streams vi lavede fra Oslo til Oslo-turen, ikke? Så jeg ved ikke, jeg skal også have redigeret Oslo-bloggen. It's gonna be insane, fam. It's gonna be insane. Hey. Nah, en kameramand. Men jeg vælger lige at streame først, ikke? Og så kigger vi. Hygge tequila på en søndag. Ja. De er ikke lavet til langtidskørsel, men det kan. Og det er jo meningen, det skal kunne det. Det går bare ikke så stærkt. Jeg har også masser af Red Bulls. Jeg tror jeg har sådan 6-7 Red Bulls i min taske. Fam, vil I se min nye punkt? Flasken tom klokken 20. Flasken tom klokken 20. Ja. Fam, I skal lige se min nye punkt. Ja, jeg købte en anime store i Norge. Uhuh.
Er det ikke nuser? Ja, vi kan prøve, far. Vi kan prøve. Jeg ved ikke, fordi der skal ligge en Ferrari nede i motoren. Det er den nuser. Ja, lige præcis. Det var den stream, fedt. Rumvæsen er en luksusvend, du har en god huske. Det ved jeg. Skal vi gå ned igen? Ja, vi går ned igen. Vi smutter igen på streamen, selvom vi har 5 visninger. Havde nu vi går ned, hvor der er mange mennesker, så... Kan I have det? Hvad har vi? Vape, smøg, røg, coke eller hvad? Vi har smøg og tequila, fam. Vi har smøg og tequila, mit søl. Vi har smøg og tequila. Det er så dejligt. Nå. Så skal vi lige poppe en smøg? Jeg var stadig væk. Det kan jeg sgu godt forstå. Hun var til Mads Langer koncert i går og råbte. Ja, jeg elsker dig, Mads Langer. Jeg har kun 6 smøger, men det går nok. Lyder du som mig? Lyder du som Anders? Ja, lyder du som Anders? Mia, du lyder som mig igen, eller hvad? Jamen, vi... Saudi-Arabien. Hvad er Saudi-Arabien? Hvad med, at de alle sammen tager til Saudi-Arabien engang? Glem det. Ej, jeg glemmer det. Jeg skulle hellere til Dubai. Jo. Du skal i Dubai. Nå, ja, vi så os. Tre, fire, fem, seks, syv, otte. Næh, super, tak for denne gang. Sådan der, der var den første stream vi så, Super hyggelig tur, fam, super hyggelig tur, der var intet der, der var en fucking fed tur.